Hej og velkommen til den her video. I den her video så vil vi filme en dagsdag. Ja. Med Selma. Og dig sgu. Ja, og mig. Okay. Okay, og vi ved ikke, hvad vi skal lave. Du viser alt. Og vi har lige været inde og sidde. Ja, til stævne. Ja. Og du tager altså bare lige med grøn med. Hvad kan jeg starte? Det fik. Jeg gider ikke lige sådan noget. Nej, det gør jeg ikke. Ej, jeg kan synes det. Mis. Ej, mit hår. Skulle også lige falde vand ned. Oh shit. Skal vi gå om på folden måske? Den anden. Okay, vi går lige om på den anden. Ej, Bella. Vi må ikke engang gå rundt uden forældre, når vi er tæt på heste. Vi skulle ikke sætte på heste lige nu. Nej, men når vi går om på folden, det må vi ikke engang. Nej, Bella, jeg fik skæld ud. Jeg fik skæld ud af en eller anden mand. Okay. Så kan vi jo ikke filme. Jo, det kan vi da godt. Jo. Jeg har filmet mig foran hende fucking mange gange. Og det er også sådan... Ej, det er sådan... Ej, nu skal fandme være glad for, at hun har Lego. Ja, det er altså en flot. Ja, men ikke pænt. Nå, hej Bambi. Fandme det Bambi. Se. Ja, det kan med bruge. Ja. Ej, den er mega sød. Det er sådan en Bambi på øjnene. Ja. Nu går vi lige ud og filmer derude. Sådan, ja. Ude på folden. Så går der lige lidt inden vi skal til ridning igen, ikke? Ja. Jeg laver nok lige en part 2. Er det stor?